Ja, hold nu kæft. Jeg lige spørge, om det er kommet på sådan en skovtur. Hold nu kæft, jeg ligner en kondom. Hvad er det? Prøv lige at høre her. Nogle af de ting, der er fede om i Jylland, det er natur for fanden. Skov. Minder mig om, da jeg var lille. Bare sådan en lille makker, der bare løber bare rundt i en skov, bare bygger huler der, alt muligt. Og nu ned op ad et træ. Alt det fede, man gjorde, da man var valp. Men prøv nu her, nu er jeg blevet voksen. Og jeg har drukket pisse meget Morgan og cola og bajer. Så jeg begyndt at drikke Jim og Tommy. Og det er fandme fedt. Men noget af det, der er træls ved at drikke så meget, det er, at du skal pisse hele tiden. Hold kæft, det er træls. Du sidder lidt af i barn med en makker. Hvad så? Drikker lige to bajer. Kør bare en lille bajer. Lille shot. Bajer. Shot. To drink. Jim og Tommy. Alt det der fede. Snakker lige om alt muligt med damer. Og så skal du pisse hele tiden. Men bare rolig. Jeg har fundet på noget nyt. Eller der er nogen, der har fundet på noget nyt. Det er ikke mig, der har fundet på det. Jeg tror ikke, det er noget for mig. Så jeg ved ikke, hvad fanden jeg laver. Men prøv nu her. Jeg er på svampejagt. Svampe. Champignoner. Alt sådan noget, der er fed. For det er en af mine makker, ikke? Han sagde sådan her. Prøv lige her. Du kan bare spise svampe, så bliver du pisse svimmel. Så er bare med sådan her. Hvad fanden mener du med det? Jeg siger, hvad fanden mener du med Johnny Juice? Jim og Tony? Ja, for fanden, siger han så. Der er nogen, der åbenbart spiser svampe. Ude fra en skov. Hold da kæft, det skal jeg have prøvet. Så nu er jeg til at på svampejagt. Og det er sådan set rimelig nemt, fordi sådan nogle svampe, de står stille for fanden. Tre ting, svampe elsker. Nummer et, fugt for fanden. Nummer to ting, at stå stille tæt på en sti. Nummer tre ting, hold kæft, svampe. De elsker bare alt, hvad der foregår 10 cm fra jorden af. Det betyder, at de er stolte. Det er lav. De er lav. De er ikke så høje. Så nu skal vi ud og have fundet nogle svampe på jagt. Det er en slags jæger, kan man sige. Jeg mangler bare min jæger til. Men den har jeg fået, det er Morgan og Cola og 10 bajer. Lad os så komme på jagt, for fanden. Okay. Og se, vi allerede har fundet. Det er en kantaral, for helvede. Men det er vigtigt aldrig at spise dem ud i naturen. Tag dem med hjem, for fanden. Tør dem. Eller drys dem ud under salat. Okay, bare rolig. Jeg er gået videre ind i en skov. Stop, så for satan. Prøv lige at se den marker der. Nej, den skal vi have med. Det må være sådan noget camouflagesvamp. Nej, det her, det er noget lort. Det er sådan noget på svampesprog, der hedder heksering. Og det har ikke noget med sex at gøre, for fanden. Det er fordi i gamle dage, det var sådan, når en heks, hun har været her, så var det sådan en ring, det blev med svampe. Prøv lige at høre her. Hvis du er bange for at røre ved noget svampe, så brug en lille pind. Ja, det er fint. Ej, fy for satan. Prøv nu lige at spørge, hvem der har været ham og heldig. Hold nu kæft. Prøv at se her. Det er en svamp. Det ligner en tissemand. Hold kæft, den lugter dårligt. Fy for satan. Ej, fy for høde. Den lugter lidt af sådan noget sur. Sur nosser. Videre. Ej, jeg blev en helt svimmel. Fedt rundt og duftkæde der. Duftkæde. Det vibrerer for mig. Ej, nu begynder det at vibrere. Ej, det kan du satme glemme det. Så kan jeg kraftedeme hurtigt komme hjem. Hold da kæft. Hold da kæft. Og ja, det var sådan set fedt nok at finde noget svamp. Men lad være med at spise noget, det I kan finde ude i en skov. Så er det bedre at tage ned på grillbar eller et eller andet. Vi havde to hotdog og en stor bajer. Ha! Ha' en fed dag for fanden. I ses. Hold kæft, jeg er svimmel.